Så vi spiller Minecraft lige nu på Minecraft. Her vil vi lave en episode fra, og vi får nok ikke meget til at gå op, indtil vi har fundet på noget. Det ligger ret meget i det, men det er lige meget. Vi skal, og vi undskylder for, at vi ikke har optaget i lang tid, men nu vil vi få flere videoer ud til jer. Men vi går bare i gang. Skal vi gøre det? Ja. Om vi hopper ind. Ej, man kan ikke tage kitsen, det er noget. Det koster en pickaxe, det koster 20, kom vi går hen og miner lidt, gør vi ikke? Det tror jeg, vi gør. Jeg ved ikke, om der kommer noget speed på imens, men det kan være, der kommer det. Så. Vi går hen i minen. Og så skaffer nogle. Så lige skifte med hip. Så miner vi bare i gang. Igen. Det kunne være fedt, hvis vi fandt IA. Og hvis I vil teame, så skriver I bare. Vi vil gerne teame andre. Det gør Emil. Emil. Hvad? Er det godt, vi vil gerne teame andre? Ja. Rigtig gerne. Hvis I ikke, eller hvis I ikke vi tror, det er blevet en serie inde på ja, det tror jeg. Minecraft. Ja, indtil vi kommer det i A. Det kan være, vi går over. Indtil kommer vi ja, det kan også, eller nej, Mineland tror jeg, vi gør det. Mineland kan det være, der kommer nogle også episoder, men når vi er inde på den her, så begynder vi at lave en ny serie. Eller vi spiller lige lidt op i A, og så finder vi en ny serie også. Så det bliver ikke kun Minecraft. Og hvis I vil have en optag på jeres server, så skriver I bare det i beskrivelsen. Men nu skal vi bare mine. Okay, vi finder noget jord, og så køber vi en selv, så planter vi det i den. Ja, det er jo en meget god idé. Det har været lidt lang tid siden, vi har optaget det. Det må I meget undskylde. Det var eller så jeg kan sagt det er fordi vi ikke har kunne få det til at du og jeg ved ikke hvad. Det har været håbløst. Vi har prøvet, men det blev sgu ikke til noget. Men nu fandt vi en løsning. Så det var fint nok. Så det lige med iron der. Sådan der. Jeg skal sgu have noget med. Så ja. Men så hopper han ind. Der kommer speed på lavene. Og det kan også godt være en gang, hvor vi måske laver scripts. Det gider vi måske eller ikke. Eller, det kan I jo skrive, om vi skal. Hvis I vil have, at I skal spille ind på vores server, så skriver I det også bare. Vi kan godt optage på begge dele. Ja, så kan vi lave noget speed eller. Så ja. Ja. Men det I skriver også, eller vi vil lave nogle OK lange episoder. Jeg vil prøve at gøre det sjovt for jer. Jeg skal lige så jeg kan købe noget. Altså, nu skal vi til spawnslash. Jeg skal bare så vi ikke dør. Så. Det kan også være nogle gange, vi kommer til at streame på YouTube, hvis vi får det til at du. Ja. Så ja. Det duede ikke sidste gang, da vi prøvede. Ja, og så køber vi den der, og jeg skal lige have mit mad. Og så går vi bare hen og skaffer nogle penge ved den der træmand. Mission Johnny, eller hvad han kan hedde. Jeg tror, han hedder Mission 3 eller. Men. Nej, han hedder Mission Nørden Bob, tror jeg. Det hedder han sgu. Yes. Okay, så skal vi aflevere nogle bøger til ham, men så er det godt, vi er den her. Så mener vi bare. Og Emil, kommer du også hen og gør det, så får vi nogle penge. Ja. Så laver vi lige en trappe op her, og så har vi nok alle bøger. Og vi prøver at få nogle celler ved siden af hinanden, så vi bare kan gå ind og høste wheat til hinanden.
det er nok vores plan. Men, ja, så nu har vi det allerede. Går lige over at levere. Vil du have 26 bøger? Mm. Skal jeg lige skaffe? 64. Skal jeg lige skaffe nogle flere til dig? Du skal skrive 1 og yes og det i chatten. Har du det? Emil, jeg har til dig. Her. Så jeg tror bare, vi gør det her. Det ser nemmere ud end mine. Det går også hurtigere. Men snart så har vi jo selv den. Så det er jo fint nok. Koster det 350? Jo, det gør det. Ej, vi tager meget mere i gang. Og hvis vi vil prøve at lave en video hver dag, men jeg tror kun det bliver til 5 videoer om ugen. Altså, når der er gået 7 dage, tror jeg vi har lagt 5 videoer og sådan noget. Hvis I ved. You know. Men det er lige meget. Ja, det er faktisk en meget god server. Den ser virkelig ud til at være populær. Last person server 86 ud af 1000. Kan der være 1000 inde på der server? De er virkelig mange slots. Skal vi stoppe med mine? Det tror jeg. Emil, skal vi ikke bare stoppe med mine? Jo. Ja, og så sælger jeg lige det her. Så kan vi få en købt en sælge. Jeg skal lige så mange monies, jeg har. Ja, jeg kan godt købe dem selv. Kom. Jeg har 3.000 kroner. Skal jeg købe dem? 3.000. Mm. Vi køber det i flere rum. 12. Så køber vi en ved siden af os. Jeg vil prøve. Ja, der er en, der siger en hacker, han. Men jeg skal lige have noget. Jeg tror faktisk, det er en god. Ej, den ser ikke god ud. Det her, det har været min. Og det har været hans. Men vi vil hellere lave en serie med jer for ny. Han har bare lidt penge, fordi vi har spillet han før. Ja, det er fordi vi har lidt penge. Emil, gå nederst. Jeg har fundet et celle, hvor vi kan få 2 ved siden af hinanden. 12, i cellerum 12 og sådan nederst. Kan du ikke lige gå til spawn og se det? Altså cellegang 12? Ja. Cellegang, okay. Og så gå nederst. Og så Okay. helt. Jeg skal lige se, hvad der er her. Den der man kan plante seeds her i. Ja. Det var da dejligt, vi startede med det. Er det seeds eller muligt? I min er der i hvert fald. Jeg ved ikke, om der er det i din. Kommer du? Ja, men der er sådan... Her kom. Det er nede her, se. Vi er op til 3. Skal vi se. Nederst, helt nederst, okay. Nej, ikke helt. Ikke helt. En ned. Bare... Hvad så bøsser? Slut. Altså, jeg vil normalt. Skal jeg så gå ned? Jeg skal lige her og se, hvad der er øverst. Ej, den er dårlig, tror jeg. Jeg skal lige ham, der har haft den til. Okay, hvor er du? Han prøver at gå ud for din celle, så... Ja. Emil, her. Jeg var lige hernede. Det er her han. Jeg har sgu ikke så meget håb. Eller jeg har ikke noget lige. Her. Emil, jeg er det lige dig, du er det mig. Friend. Nej, der er ikke noget interessant i min. Jeg bare et hinanden. Du er det som min. Jeg er ikke interessant endnu. Jeg skal også lige se, hvad man kan købe her i barmenu. Permanent ranks. Skal vi se her en. Kriminel 200. 350 for master. Legende 560. Vagt 750. Så nu er det der. Holy shit. Kæledyr. Hund 80. Kat 80. Ja, det koster det hele. I din. Du er ikke... er det mig nu? Jo, jeg har. Nå, er det den der? Det er han. Ej, din den skulle meget smadret. Har du noget mad, Emil? Nej. Nå, så køber jeg det bare.
Men I kan skrive, hvad vi kan gøre bedre ved videoen. Hvis I synes, den er lidt kedelig, så skriver I bare, hvad vi skal gøre bedre. Så vi vil gøre det. Ja. Vi snakker måske ikke så meget. Det er fordi, vi ikke har noget at sige. Jeg tror, jeg går hen og mine og sådan noget. Ja, skal vi gøre det her? Det tror jeg gør. Så. Hashtag road to be. Ej, den her skal nok hedde. Minecraft. På vej, eller. Alle redde en celle. Jeg tror, han skal hedde. Ej, det skal han ikke. Skal det her. Minecraft. P1. Nej, så sådan her. I episode 1. Du vil ikke færdig. Vi har fået en celle. Nej, jeg skulle bare lige vise, hvad den skulle hedde til videoen. Dem der sådan. Men det er egentlig meget god start, synes jeg. Her bliver der mange penge. 0. No. Ej, så skal man lave sådan en zoom. 0. Så ikke vi gør. Her, det er godt, hvad vi gør det. Men jeg ved jo ikke. Men det er egentlig meget funny det her, synes jeg da. Vi kommer måske også til at bygge ind på vores server. I ved vel godt, hvad den hedder. Eller den hedder det her. Eller nej, uden dem der Snittercraft. Okay, så det her det er IP'en til. Og så skriver I skråstreg. Hvis den ikke er åben, så skriver I det her. Og så skriver I server Snittercraft. Altså, jeg skriver det bare lige, hvad de skal skrive ind på Minecraft. Hvis de vil ind på serveren. Så jeg håber, de vil. Vi prøver at lave en. Vi sætter måske speed på, at vi bygger derinde. Hvis det kunne være dejligt. Så når vi er færdige, så viser vi rundt på mappet. Men jeg tror, det går lidt tid at bygge. Men vi kommer nok også til at klippe meget i den. Men ikke, jeg tror ikke helt, den bliver redigeret så meget. Ej, mand. Altså, jeg mener meget fri. Og så skal han ikke gå op til mig. Ja. Asbjørn. Hvad hedder han? Asbjørn HT. Fedt navn. Helt varmt. Men, ja. Emil, hvad har du noget at sige? Ja. Hvad? Hvad har du sagt? Like. Og subscribe og sådan noget. Og skriv en kommentar. Jeg tror snart vi slutter den her video af. Men jeg selv Emil, kommer du hen til Tommyen? Ja. Men jeg skal lige Vi kan også godt. Jeg tror det er kedeligt at se med mine. Eller hug 3. Ja, kom nu. Lykke for liv. Ingen må se mig. Jeg er hemmelig agent. Jeg kommer. Ingen må se mig. Hvor er du nu? Jeg er i træminen. Nå, jeg er bare i min. Og jeg løber bare ind i minen, så. Når du er her. Kom Emil, vi gør det her. Kom hen til mig. Vi ses. Husk at like, subscribe, og så var det Kommenter. alt for den her video. Og vi laver nok en i morgen. Han står lidt i vejen. Skriv i kommentaren, hvis vi mangler noget. Eller Vi skal nok lave en i morgen. 5 om ugen cirka, eller mere. Men, farvel. Vi ses. Håber I nød.